Launch control! 80! Der var gearskift 100. Er du typen, der måler en elbils kvaliteter i, hvor energieffektiv den er, skal du glemme alt om den her Audi e-tron GT. Er du til gengæld typen, der også går lidt op i, hvordan den kører, hvordan den ser ud, synes du, det er fedt, at den har medvirket i Avengers-filmen Endgame, og tager du ind i ligningen, at den her bil formentlig vil være den elbil, der er hurtigst fremme blandt alle konkurrenterne på en rigtig lang tur, så kan du godt kigge lidt med nu. Da Audi tilbage i starten af 2021 introducerede Audi e-tron GT, så var det ikke nogen hemmelighed, at den dybest set er den samme bil som en Porsche Taycan, som blev lanceret en lille bit smule før. De bygger begge to på den samme platform, den platform, som VAG-koncernen har valgt at kalde J1. Og indtil nu i hvert fald det ypperste, man har kunne præstere fra den koncern. Det betyder, at de begge to deler det samme batteri, sådan en 800 volts arkitektur. Det betyder også, at de altid har en permanent magnetmotor, i det her tilfælde både på bag- og på forakslen. Og så betyder det også, at der altid sidder en totrins gearkasse på bagakslen. Faktisk der er den her Audi e-tron GT lige et par millimeter smallere og et par millimeter højere end Porsche Taycan. Men hvis du kigger på designet sådan med det blotte øje, så vil det faktisk virke modsat. Og personligt, så synes jeg faktisk, at e-tron er Porsche Taycans smukkere søster. Hvad synes du? Faktisk fås sådan en Audi e-tron GT også i en lidt mere pumpet udgave, det der hedder en RS e-tron GT. Og RS, det kender man jo sådan fra Audi-universet. Det er der, hvor det hele lige bliver lidt vildere, men også designmæssigt. Det er ikke rigtig tilfældet, når man taler e-tron GT. Faktisk så er der ikke den store forskel. Der er lidt mere kontrast i farverne her på fronten. Men ellers så er skærmene lige så brede på en e-tron GT, som de er på en RS e-tron GT. Og ja, så er der lidt inde i kabinen, hvor den har fået lidt mere gas med kontrastsyninger osv. Men det er dybest set det. Og ja, så er der selvfølgelig det faktum, at RS e-tron GT'en har noget mere performance. I min verden, så er det performance, du får i den her, mere end rigeligt til mit temperament. Hvis vi snakker lidt design generelt, jamen, så synes jeg faktisk, at den her e-tron GT, den er gudesmuk. Farven her, taktikgrøn, tror jeg, det er, den hedder. Jeg skal nok lige skrive det helt rigtigt. Den har et spøjs navn. Sådan lidt militæragtig farve, nærmest camouflage-agtigt. Jeg synes, den er mega fed, den her farve. Men modsat, så vil jeg også sige, at jeg tror ikke, at jeg selv, hvis jeg kunne finde på at købe sådan en bil her, ville have modet til at spække den i den her farve, selvom jeg vil have kæmpe respekt for dem, der vil gøre det. Så er det sagt. Mega fed farve. Hvad synes du? Er den fed? Er den nu fed? Altså, den får i hvert fald en masse opmærksomhed. Noget andet, det er bare sådan generelt looket. Den her bil, den ser så lav og så bred ud. Jamen, jeg synes, det hele spiller på den. Den kan jo fås med op til 21 tommer hjul. Lige nu, der står den med 20 tommerne. Men jeg synes, den sidder lige i skabet. Altså sådan hen ad siden, hvordan den sådan ligesom bliver svulst i de rigtige steder og så videre. Altså, jeg er jo ikke sådan den store designguru, men jeg kan lynhurtigt gøre op med mig selv, at jeg synes, det her det er en meget, meget smuk bil. Og som jeg sagde lige for lidt siden, faktisk måske også smukkere end søster Taycan. Og så er den her bil nok den eneste tysker, sammen med Taycan selvfølgelig, som har en frunk. Prøv at se her. Ja, jeg var faktisk rigtig længe om at finde knappen, fordi jeg kunne ikke finde den, men den sidder altså her på bagsiden af døren. Her. e-tron GT har ikke bare en frunk, den har en gigantisk frunk med masser af plads. Og det er super fedt, og måske også en lille nødvendighed, men det kommer vi til. Noget andet, du også får på sådan en bil her, det får du også i en Porsche Taycan selvfølgelig, men faktisk også den mere klassiske e-tron, det er ladedæksler her. Ja, hvis jeg ellers skal åbne den med mine frysende hænder. Der er ladedæksler på begge sider. I den her side, et ganske almindeligt type 2 stik. Her kan du AC-lade derhjemme. Det var da utroligt. Her kan du AC-lade derhjemme, og destinationslader på den anden side.
der finder du også et ladedæksel. Og det her ladedæksel, det er selvfølgelig med CCS også. Det er meget cool. Jeg skal nok komme ind på, hvordan bilen den lader senere, men AC-ladning, destinationsladning, ladning derhjemme foregår på 3 faser, 11 kW, og så kan bilen altså peake ved en DC-charger på 270 kW. Det kan den, fordi at batterisystemet i den her bil, det er sådan et 800 volt system. Batteriet det er naturligvis vandvarmet og vandkølet. Det er tempereret med intet mindre end 4 forskellige sådan kølesystemer, der ligesom kan arbejde sammen i den her bil for at sørge for, at både batteri og menneskerne i kabinen, de har den helt rigtige temperatur. Den helt rigtige temperatur på et batteri som den her, det er optimalt set 30-35 grader, men helt op til 50 grader, der kan batteriet altså fungere helt optimalt. Det her batteri, det er sådan et 800 volts arkitektur. Det er noget, du også kender fra Kia EV6 og Ioniq 5 fra Hyundai og på sigt også Ioniq 6 osv. Det her 800 volt, det gør egentlig, at du har en lidt mindre varmeudvikling. Du kan dimensionere dine kabler anderledes. Så det er noget, man har set blandt andet fra nogle hybrid racerbiler tidligere, hvor man ligesom har set effektiviteten i at øge fra 400 volt til 800 volt. Langt de fleste elbiler på markedet i dag, inklusiv Tesla, som jo egentlig også kan lade rigtig hurtigt, det er 400 volt systemer. Men det her, det er altså et 800 volt system, og det gør altså, at både Porsche og Audi claimer, at den her bil den vil kunne lade fra 5 til 80% på 22,5 minutter. Hvad du ellers får i en bil som den her, jo, en gudesmuk GT'er, plads til 4, ja, der er faktisk 5 sikkerhedsseler i den, det kommer vi til lige om lidt. Men ellers rent teknisk, så får du en bil, som nævnt, der har en permanent magnetmotor, både på forakslen og på bagakslen. Her foran, så er det meget traditionelt. Der sidder en 175 kW permanent magnetmotor, det svarer til 238 hestekræfter. Der er ikke nogen gearkasse eller noget, der sidder et reduktionsgear, en udveksling, som man kender fra alle andre elbiler. På bagakslen, der er det lidt anderledes. Der sidder der nemlig en 2-trins gearkasse, koblet sammen med en noget større permanent magnetmotor. Den her permanent magnetmotor på bagakslen, den er på 320 kW. Det giver en samlet systemydelse, der jeg har aldrig rigtig kunne gennemskue, hvordan bilfabrikanterne kommer frem til de her tal. Men i den her bil, så er det en samlet systemydelse på 350 kW. Det svarer til 476 hestekræfter. Men hvis du sætter den i dynamic mode, i de her forskellige drive modes, som vi også kommer til senere i videoen, hvis du har over 50% state of charge, og hvis du launcher bilen, så får du i 2,5 sekund sådan et boost mode, hvor bilen den så hæver effekten til 390 kW. Det svarer til 530 hestekræfter og 630 Nm. Og så går bilen altså 0-100 på 4,1 sekund. Og så har den en topfart på 245 km i timen. Det er sådan lidt et skævt tal på en bil med så meget power. Jeg er ret sikker på, at det er elektronisk begrænset. Jeg har ikke prøvet at køre så stærkt i den. Men det er nok også fordi, at du kan købe RS'eren, der kan køre 250 km i timen, og det skal ligesom kunne forsvares, at man giver næsten 500.000 mere for at få RS-skiltet på bagklappen. Og når ja, så en lille fun fact. Udover at den her bil, den har en ret god vægtfordeling, sådan cirka 50-50, som blandt andet også BMW har været kendt for at markedsføre sig på, så har den faktisk også ifølge Audis ingeniører samme tyngdepunkt som en Audi R8. Ja, det er altså lidt koldt i dag, så jeg holder lige hænderne en lille bit smule i lommen her. Det her, det er min yndlingsvinkel på den her bil. Jeg synes simpelthen, den er gudesmuk. Altså, det her lygtedesign, på det tjek det. Diffuseren, alle de her ting. Og det er jo det samme, som hvis du vælger RS-udgaven. Du får det samme. Noget andet, du også får, det er faktisk her, der sidder der en hækspoiler. Den her hækspoiler, den rejser sig op, når du kommer over 90 km i timen for at give mere stabilitet. Og kommer du så under 70 km i timen, så lægger den sig ned igen, som den er nu. Og så er det, at bilen bliver sådan allermest vindglat. Så er der bagagerummet, som... nu er det her jo en GT'er. Altså, traditionelt så har GT'er jo altid været tænkt til at være de her meget luksuriøse, store, kraftfulde biler, som er i stand til at tilbagelægge masser af kilometer. Og der er bagagerummet her sådan lidt begrænset måske. Altså, jeg ved ikke, Audi de har glemt at tage deres gløgkrus ud fra julefrokosten måske, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, altså sådan en stang gløgkrus her, kan der gå op imod, og så har jeg så sådan en brikkasse her, og den kan godt stå bagved, og så er der stadigvæk sådan en god håndsbredde ud til bagenden. Så der er egentlig et meget dybt bagagerum, men bagagerummet lider lidt af det samme som i en Tesla Model 3 for eksempel. Der bare er sådan en brevsprække til at proppe tingene ind af. Men ellers så skal man jo bare pakke en lille kuffert, hvis man skal ud og køre en lang tur i sådan en Audi e-tron
GT. Herinde i kabinen, der er der mucho lækkert. Lækre materialer, det her Alcantara beklædt overalt. Der er lidt pianolak, og det kan man mene om, hvad man vil. Mega lækre sæder. Mega lækkert Alcantara-ret. De her 2 skærme, som fungerer super godt. Det her, det er jo Audis MMI-system, og det kan man mene om, hvad man vil. Jeg synes egentlig, det fungerer rigtig godt, men det kan godt virke en lille bitte smule gammeldags, sådan både på design og brugerflade og så videre. Den har selvfølgelig de her funktioner med, hvis du navigerer mod det, der hedder en HPC-charger i den her bil, altså de her ultrahurtige ladere, som typisk er 300 kW eller mere, jamen så preheater den batteriet, eller prækonditionerer batteriet, til du kommer frem og så videre. Og den kan også godt vise, hvor meget state of charge du kommer frem med. Men det er altså noget, du lige skal ind og et enkelt tab på navigationsskærmen, så kan du se, okay, den estimerer, at jeg kommer frem med, lad os sige, 16% til min destination eller mit ladestop og så videre. Ellers har du trådløs Apple CarPlay. Jeg er ikke helt sikker på, om der også er Android Auto, og i hvert fald i så fald, om det er trådløst. Og ellers mega god sædeposition. Både for og bag, der sidder du virkelig, virkelig godt i den her bil, og det vender vi også lige tilbage til, når vi kommer om bag. Særligt bagi, der er det sådan lidt begrænset med pladsen faktisk, så det her sæde det er lidt længere tilbage end det her, som passer til mig. Så der er egentlig okay plads til benene heromme. Noget af det, jeg også synes, det er, at man som bagsædepassager i e-tron GT får mest ud af glastaget, for eksempel. Ungerne har været vilde med det, når vi har kørt i den. Luftdyser bagi, der er selvfølgelig også 3-zonet klima. Og så er der en lille fed fun fact, for batteriet, det her 800 volts batteri, der sidder i den her bil, det består af 33 moduler, hvor der i hvert modul sidder 12 celler. Alle de her moduler, de bliver faktisk overvåget af en computer, sådan, så den kender spænding og temperatur osv. Men det er kun de 30 af modulerne, der ligger nede her under gulvet. De sidste 3 moduler, de ligger her under bagsædet. Og det har man så gjort for at kunne lave det her cutout, lad os kalde det, hvor der sådan hernede, hvor man har fødderne, ikke er batterier. Det betyder altså, at fødderne sidder lige så lavt i den her bil, som de vil gøre i en bil med forbrændingsmotor. Og det giver altså mulighed for, at du sidder bedre her på bagsædet. Jeg vil sige, du skal ikke være kæmpe høj og ret meget større end mig, så begynder det altså at knive lidt med pladsen heromme. Så det der med at være en stor GT, ja, det er som det er. Det er også ligesom om, at der er jo sådan et midtersæde her, men det er altså ikke særlig rart at sidde her, fordi der er ligesom kanten af de 2 sæder, fordi der er ligesom sådan 2 rigtige sæder heromme. Der er også armlænet her, hvor du kan have kopholder og så videre. Det er rigtig lækkert, og så er der faktisk også åbning til sådan en skilem hele vejen igennem. Så alt i alt lidt klemt, men ellers ret lækkert bag i e-tron GT. Og så var det faktisk nu, at jeg havde tænkt mig, at jeg skulle vise en ladetest med den her bil, og jeg har glædet mig som et lille barn. Den her bil, den er jo opgivet til at kan lade 5-80% på 22,5 minutter på et ret stort batteri, som er lige omkring 84 kWh netto, næsten 94 kWh brutto. Og det kan den, fordi at den peaker med op til 270 kW. Og det er jeg gået og planlagt lidt på. Og nu kan godt høre, hvor det er det baghen, ikke også? Jeg har gået og planlagt lidt på det, og jeg plejer jo at bruge de ladere, som er ved Esbjerg Lufthavn. Det er, jeg får ikke penge for at sige det her, det er Clever-ladere, som er 300 kW, og det er jo helt perfekt. Men de 300 kW, dem kan man risikere skal dele med en anden bil, som måske også lader der. Der er jo ligesom 2 udtag på de her ladere. Og derfor så besluttede jeg mig for forleden aften at køre derned sent, hvor ungerne var puttet og alt muligt andet. Jeg tænker, fint nok, der er der nok ikke ret meget run på. Og ganske rigtigt, jeg kom derned, og jeg havde næsten hele ladeanlægget for mig selv. Men det har også været rigtig, rigtig koldt, og med min sådan efterhånden en lille bitte smule større viden. Jeg er jo ikke ekspert på nogen måder, men jeg er en nysgerrig entusiast. Så har jeg jo fundet ud af, at jeg i hvert fald skulle have kørt noget varme i batteriet. Og det er jo sådan i sådan en bil her, at hvis man navigerer til det, som hedder en HPC-lader, jamen så vil bilen begynde at temperere batteriet, så den kan modtage strøm optimalt. Og det gør jo så, at du vil i teorien kunne lade med samme tempo året rundt. Og det var ganske fantastisk. Jeg havde så ikke kørt i bilen nogle timer inden, og det har jo været ret koldt. Der er jo også sne og lige under frysepunktet nu, og det var nogenlunde det samme vejr, jeg kørte derned i her i aftes. Og jeg tænkte så, fint nok, jeg kører lige en omvej. Så jeg kørte en omvej på, jamen jeg tror, der gik 35 minutter fra jeg kørte hjemmefra. Havde sat navigationen til at navigere til den her HPC-charger.
Så jeg tænkte, alt var godt. Men da jeg ankom ned til laderen med 3% state of charge oven i købet, så peakede jeg ved 89 kW. Og da batteriet havde ladet noget tid, og der selvfølgelig var kommet lidt mere varme i batteriet, jamen, så nåede jeg op på 150. Men det var aldrig det her festfyrværkeri, som jeg havde planlagt. Og ydermere, da jeg så kommer hjem, jamen, jeg har mistet optagelserne simpelthen, og jeg har ikke tid til at skal have kørt så meget strøm af bilen, og og så også have det til at passe med en aften og så videre. Så det jeg har gjort, det er, at jeg er gået på nettet. Der er blandt andet en hollandsk ladeoperatør, der hedder Fastnet, som så vidt jeg forstår, trækker data fra alle de biler, som lader på deres ladenetværk. De har altså lavet en ladekurve på, hvordan sådan en e-tron her, den kan lade. Og der ser det ret vildt ud. Den lader jo faktisk med 270 kW helt op til 40%, og den er stadigvæk over 200 kW ved 50% state of charge. Og så begynder den så at dykke ret voldsomt efter 60%. Og der kan man jo så vælge, om hvis man bare gerne vil rigtig, rigtig hurtigt frem, så er det måske et spørgsmål, om man ikke lader til ret meget mere end 60%, og så kører man ind og lader noget oftere, fordi der går det rasende stærkt. Men det korte og lange, jeg har ikke kunne præstere en ladetest, som er værd at vise her. Men jeg vender lige tilbage til, hvad jeg synes, det betyder for bilen sidste video. Så er jeg kommet bag rattet i Audi e-tron GT. Jeg har haft den nogle dage nu her, hvor jeg begynder at skyde video med den også. Havde forresten en super fed tur til Aalborg forleden i den også. Og noget af det, jeg har lært af det bekendtskab med bilen allerede, med over 500 km indtil videre, det er, at undervognen i e-tron GT, den er sublim. Det er en af de få gange, jeg sådan for alvor har oplevet, at en adaptiv undervogn, det er jo en luftundervogn, der sidder på bilen her, at der har jeg oplevet, at det er nærmest som at have to biler i én. Altså, man kan køre den i komfort, og så bliver den blød som smør, og så kan du sætte den i dynamic, og så skal jeg nok lige bede om, at man lige kører lidt til den. Og så havde jeg faktisk den fornøjelse at køre Porsche Taycan for, det er vel efterhånden snart 2 år siden. Det var lige da jeg startede min YouTube-kanal, så lånte jeg en Porsche Taycan bare en dag af en flink fyr i Esbjerg. Taycan var på mange måder lidt mere sat op til, nu skal der køres, hvor den her, det er nok lidt mere den der GT-bil, som er beregnet til, at nu skal vi ud og køre en lang tur, vi skal hygge os, vi skal omgives af luksus. Det skal bare være fedt. Noget af det, du også lige bemærker, det er, at når jeg sætter den i dynamic, så får du mere motorlyd, eller højtalerlyd, kunstigt genereret lyd. Og den lyd, den vil jeg faktisk gerne rose lidt, fordi at den forsøger ikke at lyde som noget, den ikke er. Den lyder som Darth Vader. Sådan. Prøv at høre. Det er ligesom om, at du kan næsten fornemme, lidt ligesom en lækker motorlyd i en bil med en forbrændingsmotor i, så kan du også næsten fornemme, hvor meget den arbejder, hvor meget modstand motoren har i at skubbe bilen frem og så videre. Og det fornemmer du lidt med motorlyden her. Det er mega fedt lavet, og det er fedt at køre med faktisk. Når det så er sagt, så slår jeg det lige fra nu her, mens jeg sidder og taler, fordi så bliver der lidt mere stille omkring mig. Jeg håber, man kan fornemme, at lydniveauet har ændret sig i kabinen nu. Noget andet, jeg også gerne vil tale om, det er e-tron GT's rekuperation, eller skal vi bare sige mangel på samme. Du har jo de her skiftepedaler, ligesom der sidder en i ID4 og Skoda Enyaq og så videre. Og der kan du så også vælge om rekuperationen, den regenerative nedbremsning, om den skal være manuel, altså du sætter den op med de her skiftepedaler, eller om den skal være automatisk, hvor den selv forudser trafikken, det vil sige, at den begynder at regenerere, når du kommer ned til en rundkørsel, tager farten lidt af, og er der en forankørende bil osv. Det, der bare er problemet, det er, at selv hvis du sætter den i hissigste indstilling, så er du ikke i nærheden af at have noget, der bare minder om one-pedal drive. Nu prøver jeg lige at... nu er det godt nok, det er frostgrader og glat i dag og sådan noget, så vi tager det lige stille og roligt. Nu kører jeg sådan 50 km i timen, og så slipper jeg max rekuperation, 3 tryk til venstre. Den triller nærmest. Altså, jeg kan godt mærke en lille forskel. Nu løber den. Nu er det max.
Men der er så lidt rekuperation, og jeg er godt med på, at sådan en bil her mener Audi selvfølgelig, at du skal køre, og du er nødt til at bruge bremsepedalen. Og når du trykker på bremsepedalen, så er det faktisk rekuperation, den laver først. Så kan du se i displayet her, at så lader den på batteriet, når du trykker på bremsepedalen. Men de kunne godt have givet den sådan en eller anden mulighed for at skulle køre noget one-pedal drive, altså særligt hvis du er rundt i byen og sådan noget. Men lad os tale en lille smule assistenssystemer også. Lige nu der kører jeg med den adaptive fartpilot. Den aflæser selv hastighedsskiltene, ændrer også selv hastigheden. Jeg gør ingenting. Nu kommer jeg til en 90, ja, og den stiger automatisk selv til 90 km i timen. Det fungerer super fint. Og du kan selvfølgelig justere afstanden til den forankørende, og den sætter selv i gang ind i byen og så videre. Alle de her ting, alt er godt. Så er der sådan den her lane assist, altså hvor den holder dig i din vejbane. Og der fornemmer man igen, at der vil Audi gerne have, at du kører bilen. Den har funktionen, men hvis jeg så lige lader den løbe lidt ud mod siden her, så retter den lige så stille, men det er meget let. Det er meget let. Altså, den kan meget nemt komme til at køre over stregerne, hvis du er uopmærksom. Det er jeg selvfølgelig ikke. Og jeg elsker at køre den her bil, så på den måde så er det egentlig fedt nok. Den blander sig ikke så meget i min kørsel. Så er det, jeg kører på den strækning, hvor jeg plejer at måle støjniveauet i kabinen, når jeg kører 80 km i timen. Og jeg stabiliserer mig ved 80 ifølge raceboxen, den er lige ved at være der nu. Det er 83 på speedometeret. Af bilen her, den står i det drive mode, der hedder Efficiency. Og så prøver vi at måle. Der venter det ikke på bilen også. Nu prøver vi at måle. Ja, 61-62 dB ligger den og svinger på. Det er egentlig ikke specielt imponerende af en bil af den her kaliber. Den kører så også på temmelig store hjul. Jeg mener, det er 285 i bag og 245 i for eller sådan noget. Og så er det vinterdæk. De har en tilbøjelighed til at støje en lille smule mere. Jeg måler den naturligvis også, når vi kommer på motorvejen og ser, hvordan den klarer sig der. Der gør jeg det også i Efficiency Mode. Nu ligger jeg stabil på E20-motorvejen med 130 km i timen ifølge raceboxen. Og som jeg jo plejer at gøre, så skal jeg også lige have tjekket, hvordan støjniveauet er i kabinen. Ja, det er jo en fuldstændig vindstille dag i dag med temperaturer lige omkring frysepunktet. Det er faktisk meget smukt. Og 68 dB, det må siges at være helt godkendt. Vi skal til at teste, hvordan den her bil den accelererer, men lige inden jeg klipper til den acceleration, som jeg allerede har lavet, så vil jeg gerne lige tage en lille smule drive modes, for det synes jeg faktisk er sådan en helt backbone DNA i den her e-tron GT. e-tron GT har 3 forskellige drive modes. Der er Economy, Comfort, og så er der Dynamic. Og udover det, så er der også sådan en individual løsning, hvor man kan gå ind og sætte, hvordan skal drivlinjen være, undervognen, lydprofil og så videre. Men hvis vi lige starter med det første drive mode, som er Efficiency, så sker der det, at klimaanlægget det går i sådan en økotilstand, og bilen den går også i den laveste indstilling muligt på undervognen. Og der er faktisk ikke andre indstillinger, hvor den kommer så langt ned. Der kommer den helt i knæ. Den sådan lægger sig helt ned på vejen og laver så lidt luftmodstand som overhovedet muligt. Udover det, så hvis man lige sætter den i gear nu, så kommer der lidt motorlyd. Der er altid motorlyd i en e-tron GT. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af at slå det helt fra. Og så kommer der også en mekanisk lyd bagfra. Og det handler om, at den her bil, det har jeg været omkring, den er jo født med 2 permanentmagnetmotorer. Permanentmagnetmotorer, de udmærker sig ved at være super effektive og super stærke. Men rigtig ofte, så vil man se både Tesla og også Folkevogns MEB-platforme, de kører med en permanentmagnetmotor i bag, og så kører de med en induktionsmotor i for. Forskellen er, at permanentmagnetmotorer, der sidder simpelthen kraftige magneter rundt i sådan en eller anden slags stjerneformation nærmest, og så kører der så den her rotor inden i, som så kan drives rundt, når man tilfører strøm og så videre. Meget egentlig ret vildt. Hvorimod en permanentmagnetmotor, det er spoler og viklinger, og når man tilfører strøm, så bliver det magnetisk, og så kan det så drive motoren. Og det gør jo så,
at hvis du for eksempel bare skal cruise derud af, så er der ingen grund til at tilføre strøm til begge motorer. Og jeg tror faktisk, det er en af de udfordringer, som Volvo og Polestar har, fordi de kører permanent magnetmotor forbag. Og så er du faktisk nødt til at køre strøm til begge motorer hele tiden. Og her har man løst det, fordi der sidder jo en gearkasse på bagakslen. Og lige nu, der er bagakslen koblet fra. Så nu er det kun den lille permanent magnetmotor foran, som trækker den her bil. Du er begrænset til 140 km i timen, og selvfølgelig også effect-wise noget mindre. Men det er altså sådan, efficiency mode, det fungerer. Rykker man den så op i komfort, så hæver bilen til sådan en middelindstilling på undervognen. Støddæmperne er stadigvæk super bløde. Klimaanlægget, det går i en standardindstilling. Og så er det faktisk, at gearkassen på bagakslen, den sørger for, at bilen altid starter i andet gear, med mindre at du bruger et kickdown for eksempel. Rykker vi så op i dynamic, så kan man høre, der sker noget. Gearkassen skifter ned til første gear, for der starter den altså i første gear. Motorlydsniveauet, det steg også i kabinen. Undervognen bliver i samme højde, men støddæmperne strammer også op. Og så er det her, du kan få det her boost på 2,5 sekund, hvor du får sådan ekstra effekt til dine hjul, altså sammenlagt de her 530 heste, 630 Nm. Og det er selvfølgelig det mode, jeg accelererer bilen i nu. 3, 2, 1. Launch control! 80! Og der var gearskift 100, 110, 120, 130! Woohoo! Jesus Christ! Det er længe siden, jeg har prøvet noget så intenst i en elbil. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Jeg nåede ikke helt at registrere, hvor gearskiftet lå. Det kan være, at jeg lige kan gå ind og skrive det i bunden, når jeg redigerer det bagefter. Så kan jeg nok godt høre det. Jeg vil skyde på, at gearskiftet lå lige omkring 100 km i timen eller sådan noget. Men lad os tage tallene en gang. 0 til 80. 2,87. 0 til 100. 3,86 og 30 til 130 4,88. Retfærdighedsvis så skal det jo siges, at den her tilkørsel, den falder en lille bit smule. Raceboxen skriver 1,3%, den plejer altid at skrive 1%. Men det er lige over 1%, at vejen den falder. Og det giver selvfølgelig en lille fordel. Bilen er jo opgivet til at kunne gå 0 til 100 på 4,1. Og det gør den da så i hvert fald. 30 til 130 4,88. Jeg skal nok lige prøve at gå tilbage i gemmerne og se, om ikke det næsten er rekord. Very impressive. Så befinder jeg mig i min yndlingsreferencegade, når det drejer sig om at finde ud af, om biler rasler. Smedegade i Varde, en gammel middelalderagtig gade. Meget, meget smuk og meget, meget ujævn. Og jeg sætter drive-selektoren i komfort. Hæver undervognen, blødgør den. Det er sådan, man vil køre. Jeg kan selvfølgelig også godt tvinge den ned i bund eller i dynamic eller et eller andet. Men jeg vælger altså at køre turen i komfort. Sådan vil jeg nemlig gøre, hvis jeg skal ud og køre bilen alligevel. Ja, der er faktisk noget. Mit kamera rasler, men ikke det. Jeg tror, det er den her. Ja. Helt ærligt. For 1,2 millioner, så kunne det godt være bedre. Det var så min uge med Audi e-tron GT. Sådan en rigtig GT'er i min optik, som selvfølgelig på nogle områder kunne være måske lidt mere rummelig og så videre. Men er jeg fan? Ja. Big time. Den her bil, den ender jo også i over 1,2 millioner, så den er nok på mange måder urealistisk for mig og måske også for mange andre. Men jeg synes også, den viser et eller andet sted, at man godt kan gøre elbiler altså til en passionerende oplevelse at køre, for det er den her bil. Den er analog, og den taler til mig i hvert fald som det petrolhead, som jeg har været i mange år, og nu er jeg jo så begyndt at interessere mig en del for elbiler. Og her, der får man altså noget af den der oplevelse af at køre bilen. Du får, om ikke andet, så noget kunstig lyd, men noget kunstig lyd, der fungerer godt. Du får også et gearskift. Du har ikke selv
styr over, hvornår det her gearskift kommer, men du fornemmer det, når du kører den sportsligt. Du får nogle fede drive modes. Du får nærmest 2 biler i et med den her undervogn, som er super, super fed. Så på mange måder, så synes jeg, at Audi de nailer noget virkelig fedt i den her bil. Rent rækkeviddemæssigt, så er den jo faktisk heller ikke dum, fordi batteriet er ret stort, og det gør jo, at den er i stand til at tilbagelægge store afstande. Den er i stand til at lade hurtigt, tror jeg. Og det tror jeg på, fordi at jeg tror, at jeg dummede mig. Altså, jeg skulle have kørt i over en time for at få varme nok i det her batteri. Og så kan man selvfølgelig sidde derude og sige, at det er jo også fuldstændig til grin, at den skal køre i en time for at få varme nok i batteriet. Men modsat, så kan du så sige, at typisk, så vil du jo starte ud med 100%. Du skal ud på en længere tur, og så har du behov for at DC-lade på den tur. Og så skal du jo nok have varme nok i batteriet, hvis du bare bruger navigation, og den sørger for at temperere batteriet. Jeg startede ud med et koldt batteri, og så kørte jeg ned for at skulle lave en ladetest, og kørte måske 35-40 km eller sådan noget. Og det er ikke måden at gøre det på. Men jo, man kan også sætte et scenarie op, hvor det er en virkelighed, og så lader den jo ikke, som den lover. Men jeg tror på langt de fleste langture og så videre, så vil du få en ladekurve, som blæser dig ud af. Kigger vi lidt på forbrug, så har jeg været på en langtur. Jeg kørte til Aalborg, jeg kørte op gennem landet, så der var lidt motorvej, men langt det meste, det var landevej. Og der havde jeg et forbrug på 22,5 kWh per 100 km, eller 225 watt-timer per kilometer. Og det vil give mig en rækkevidde på omkring 370 km på en fuld opladning. Og det er altså i de temperaturer, som vi har lige nu, lige omkring frysepunktet. Så det synes jeg egentlig er rigtig, rigtig fornuftigt. Bilen er jo opgivet til at have mellem 450 og 500 km rækkevidde. Så det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fint og ok. Kigger vi på det forbrug, vi har haft hen over ugen, vi har kørt bilen, så har forbruget været omkring 240 watt-timer per kilometer, eller 24 kWh per 100 km. Og det giver en realistisk rækkevidde på 350 km på en fuld opladning. Så kørte jeg også noget motorvej med 130 km i timen, og det gør den faktisk rigtig, rigtig fornuftigt. Der kom forbruget kun op på omkring 28 kWh per 100 km, eller 280 watt-timer per kilometer, og det giver så en realistisk rækkevidde lige under 300 km. Så det er fedt. Og det er jo alt sammen i vintermånederne her, hvor bilen skulle være udfordret osv. Så alt er godt. Men jeg synes også, det er en bil, du ikke skal sætte ind i et regneark. Du skal ikke kun kigge på effektiviteten og kigge på tallene og ladetider osv. Den gør faktisk det hele rigtig hæderligt. Effektiviteten kunne selvfølgelig være bedre, men det er også en ret stor, tung og performanceorienteret bil. Men det er en bil, som giver dig noget følelse af at køre bil, når du sidder bag rattet, hvilket måske godt kan udblive i mange andre biler. Så er der nogen, der vil sidde og sige, jamen du kan købe en Tesla Model 3 Performance til 500.000 kroner, den er faktisk marginalt hurtigere. Det er også rigtigt. Den giver dig bare en helt anden følelse bag rattet. Det er min mening i hvert fald. Og nu står jeg her og øser om mig med roser til den her bil, og vil jeg så købe den? Nej, det vil jeg ikke. Men det er et spørgsmål om behov. Altså jeg spurgte også min kone, hvad hun synes, og hun kunne bedre lide den ID Boss, vi havde for nogle uger siden. Der er langt ned i sådan en bil her. Jeg synes, den er mega fed, og jeg elsker lyden, og jeg elsker måden, den kører på. Men i dagligdagen, ja, altså så passer den jo heller ikke til vores behov. Altså, jeg skal have knaldet et par unger ind på bagsædet. Jeg vil måske også gerne kunne trække en trailer en gang imellem. Bilen her må ikke få et anhængertræk, for eksempel. Jeg kigger nok lidt mere praktik, men altså, er jeg vild med den? Ja, det er jeg. Synes jeg, den er 1,2 millioner kroner værd? Det er svært at sige. Det synes jeg, man skal gøre op med sig selv, hvad der vægter for en. Det er en lækker kabine, det er en lækker køreoplevelse, det er masser af performance, luksus osv. Et mega flot design, måske den flotteste bil, som man kan købe for penge i øjeblikket. Ja, det må du selv om. Hvis du kunne lide den her video, og hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, så skal du være meget velkommen til at gøre det. Det kan du gøre ved at trykke her, hvor jeg står med pistolfingrene herover. Der anbefaler jeg dig en video, som du helt sikkert vil synes om. Og så håber jeg, at du vil give mig et like og måske en sød kommentar. Og så vil jeg håbe, at du passer godt på dig selv, og I passer godt på hinanden på YouTube. Og indtil vi to igen kan ses mandag kl. 20, så have det godt. Hej!